Dags! Pænt Du har blå øjne. Ja, no shit. Jeg har startet den. Cool, hej, pænt, Spiddy! Dags! Ej, jeg har 20 minutter, jeg vil lige lukke det. Skal vi ved på, at jeg kan ordinere i det her spil? Ej, stop dig selv. Hvordan gør jeg egentlig mig selv pænere? Ja, det kan vi så på et andet tidspunkt. Nu skal vi bare optage. Okay, vi bygger et hus lige ved siden af hinanden. Ja. Chihuahua. Nej. Hvad til mig, Føtex? Ej, det er mega træls, at nogle gange får jeg lag i mit Minecraft, når jeg optager, fordi jeg skal have gendannet min computer, fordi den er helt fucked, fordi... Du skal ikke til at gendanne din computer, vel? Nej, jo, på et eller andet tidspunkt, så det bliver... jeg skal ikke gøre det nu, vel? Nogle gange kan det godt komme noget lag, når folk ser med, så lige pludselig... Ja, sådan der. Har du overhovedet noget træ? Jeg har 20 stykker. Spurgt. Hvis det ikke står med det lag der nu, ikke, så skyder jeg mig selv. Og det går ud af dig. Please, lad være med at stoppe lagget. Ja. Man kan ikke se mig på Skype, vel? Nej. Det vil være pænt pinligt. Ej, men vi skal lige jeg tror bare, jeg drømmer at sige det. Vi skal lige præsentere det nye vi er i gang her i. Som jeg kan se, så er det en lidt speciel video, vi laver på Pænt Speedy. Jeg har aldrig set det før. Fordi at det er gaming med Pænt Speedy. Fordi vi er pænt nørdet, åbenbart. Hvorfor står du stille? Fordi jeg onanerer. Nej, gør du? Ja. Ej, okay. Ej, jeg tjekker lige noget på Facebook. Ej, Patrick. Perfekt timing. Jamen, der er en eller anden fucking lækker pige, der har kommenteret et eller andet. Fedt, Anne-Marie er jo. Shout out. Meget lækre. Shout out til Anne-Marie. Fordi at vi kender en pige, der er meget bedre end dig. Shout out. Der er en, der lige har kommenteret en af vores billeder på Jeg håber i hvert fald... troede ikke, man kunne være så lækker. Jamen, som sagt, jeg håber I kan lide den slags video her, så vi begynder at lave sådan noget gaming video her. Og jeg prøver, som jeg altid... Og hvis I ikke kan lide gaming op, kan jeg nok ikke se så synes jeg, at måske I skulle sådan prøve at lade være med at se videoerne. Men som sagt, som jeg siger i alle mine videoer, jeg prøver at få fikset lag, men det gør jeg bare aldrig. Jeg har aldrig fået det gjort. Også mig. Der er der optaget, de kan ikke sige totalt lag for mig, vel? Bare træls. Og hvis de kan leve med laggen, så vil jeg råde jer til at lade være med at se videoen, fordi så er det ikke noget for jer. Ej, men de ved jo ikke, der er lag, hvis ikke de har set videoen, vel? Man god. Hold kæft, eller smadre dit ansigt. Okay, nej! Du skal ikke panikke. Nej, hallo, jeg har kun 1,5 liv. Skal jeg lige bruge hacks her på Diamondfire? Wow, lag. Hvad sker der for det lag der, mand? Fuck, jeg smadrer den. Hvad? Nej, det lægger fucking meget. Nu har jeg 64 træ. Nej, du vil tage mit træ. Gå ikke tage mit træ. Gå nu væk! Nej, jeg er død! Også dig. Nu skylder du mig 50 stykker træ. Kom herhen, og så tag dit træ. Det ligger dernede. Det ligger dernede. Hvor? Dernede. Vand! Nej. Ej, hvor det var et blæksprut for helvede. Fuck, jeg skid. Hvor fanden den... Ej, det kan ikke... Så må vi snyde til det. Det kan sgu ikke bare blive... Det er gud. Jeg har valgt, at vi skal have træet. Du gav mig kun 12 stykker. Hey, jeg drukner, Patrick. Jeg drukner for helvede. Patrick! Jeg drukner! Jeg drukner! Nej, hallo. Så kan du lære det, når vi er så lidt sammen. Jeg drukner, Patrick. Jeg kan sgu da ikke hjælpe dig. Jeg har 3 liv tilbage, mand. Hallo, jeg har ikke taget noget livredderkursus i det her. Nej, Patrick, det der, jeg bliver irriteret, når folk ikke gider til alt træet. For det sådan noget. Jeg har taget det. Nej, men prøv at se, der mangler noget her. Du har ikke... Det er fandme træls. Det er grimt ud, så ser det faktisk fuck. Det var nok fordi jeg blev slået ihjel med det hele. Ej, der var en kanin, så I ikke smadrede kaninerne. Syg hoved. Nej. Så er det stille og roligt. Jeg sværger det første gang jeg spiller der. Okay, jeg er klar, folk. Okay, jeg sværger ikke. Folk, der ser med den her video her, jeg er klar til at hoppe derned. Prøv at se her. Jo! Nej! Nej! Jeg gjorde det samme. Du tog mit træ, vel? Giv mig mit træ! Gå nu væk! Jeg tog det ikke! Hvor fuck er det? Jo, du gjorde så! Jeg sværger, jeg ikke har taget det. Jeg drejer på et. Du giver mig det nu. Nej, lad være. Okay, hvordan kaster jeg det? Hedder du plastik, eller hvad? Hvad er det, du hedder?
Det er fordi, der Lasse han er begyndt at kalde mig plastik. Prøv lige at bukke dig ned. Nej, det skal fandme ikke. Hov, Fuck sådan der. nu dig. Jeg skal bare Giv lige mig have mit træ dig. Jamen, så kom herhen. Jeg ved ikke hvor du er. Se her, det var de 3, det her. Resten, det var mit. Det der, det var ikke mit. Jeg havde mere. Nej, du havde ej. Det ved jeg godt. Oh Vi my skal også god. snart have bygget hus. Skulle da ikke allerede have ikke engang ressourcer til at bygge det med din faggot? Jamen for helvede, jeg gider sgu da ikke dø i aften. Oh my god, hvor langt har vi egentlig filmet? Vi filmer cirka 10 minutter i Det dag. kan godt være, at du har sådan et lorteliv, og jeg gerne vil dø, men altså, jeg har et godt liv, og jeg er pæn. Så jeg vil helst gerne overleve, tak. Jeg er pænere, lol. What the fuck? Der Hvad? er sådan tingest midt ude i det hele. Ja, det er nok fordi din mor havde dig. Den havde jeg ikke fundet mig i, den der. Haha, du faldt ned her. Fuck dig. Jeg døde næsten, ikke? Jeg er med McDonald's burger her. Jeg sidder lige af McDonald's, men det er godt. Shout out to, McDonald's. to McDonald's. Ah. For at have verdens klamste mad. Hvad siger du bare? Sygt shout out. Så er det ud. Nej, fuck nu dig. Bare kom ind igen. Jeg kiggede bare. Hvordan fanden kommer jeg så ind igen? Bare ved at join ind igen, som du gjorde før. Om for helvede. Der er en kanin! Dræb den, myrd den. Slæk den. Den sidder bare og kigger på mig. Den skal bare flækkes. Den sidder bare og kigger på mig med sådan nogle klamme øjne. Den sidder bare og kloder på mig. Prøv at se hvor grim den er. Prøv at se den. Fuck, Ej, det er sygt prøv pæt at ud. høre den lyd. Hallo, vi bliver creepet om lidt. Tokle. Downfall. Vi gider ikke have det regner. Det er sådan. Hør den klamme lyd. Det lyder som der har det dårligt. Og der er en unge. Der er endnu lysere, mand. Prøv at skyde dig selv, mand. Alex. Patrick. Kan vi også spille i morgen? I dag bliver det en kort episode, fordi At vi er rigtig ringe. Hallo, jeg tør ikke være ude i natten. Så gå indenfor, Patrick. Vi har ikke noget indenfor. Så må du ønske til Gud, at det bliver dag. Jeg svarer til Gud. Please Gud, giv mig dag. Jeg er lige blevet kristen. Shit. Lov. Så ligger en blomst i vandet, det er også fra Gud. Prøv at se, Patrick, prøv at se. Det er også for Gud. Gud giver mig en blomst. Nej, hvad fanden vil han engang? Prøv at se. Gud. Nej. Hvorfor er det, vi er så dårlige, men vi er ikke engang begyndt at bygge nogle ting nu, men den står bare her og chiller. Ja, men det var nok fordi, jeg ikke lige havde lyst, ikke? Der er næsten gået 10 minutter, og vi har ikke engang fået bygget en skid. Prøv lige stop dig selv. Jeg sidder faktisk lige på Facebook. Hvad fanden har mig ikke en lyd? Hvad? Ikke noget. Skal jeg åbne dig? Ja. Fuck, mit øre går ondt. Det er fucking hævet, mit øre. Nå, ligesom jeg hjemme med mig, der er hele natten, hvor det bare blev tortureret af dine ører. What? Kan du ikke huske det? Nej. Dengang, hvor det bare lå sådan der, mit øre, Alexander, det går ondt. Jeg tror, jeg dør. Hallo, lad lige være med at sige, at jeg var så barnlig. Det var du, det var helt vildt slemt. Ikke sige, at jeg er sådan en tøsdreng. Det kan være, at der er nogle pæne piger, der kigger med. Hvis der er nogle pæne piger, der kigger med, så skal I aldrig komme sammen med Patrick, fordi han ødelægger jeres liv og er sammen med andre piger og tænder på andre, mens de er sammen med ham. Selvfølgelig tænder jeg på andre. Jeg har aldrig kunne lide jer. Og bag jeres ryg kalder han jer luder. Ja. Det er sådan noget, jeg gør i min hverdag. I skulle tage sådan som Det mig. er min hobby. I skulle tage sådan som mig. Jeg er sådan en følsom dreng og kan lide jer som jeg. Okay. Ja. Ham der bare vil have noget. Hej mor. Jeg er bare den eneste, der lavede noget kedeligt på den her server. Lige nu går jeg bare rundt og miner det her fucking kul her. Kul? Like your mom, Ivy. Den havde jeg ikke fundet mig i den der. Det var ikke mig, du sagde det til, vel? Nej, det var sgu ikke til dig, det var til, jeg ved ikke, mig selv.
Holy shit. Ja, jeg dissede mig selv. Do you have a problem with it? Don't drop that dag. Hey! Min mor bliver snart sur på mig. Han råber så meget. Har du en hakke? Ja, jeg lavede sgu da sjovt nok en, din spade. Lav lige en til mig. Kan du ikke gøre det selv, eller hvad? Jeg har ikke noget af det der græs eller hvad. Det græs, jeg tror ikke, den holder særlig godt. Jeg kan sgu da ikke lige huske, hvad det hedder. Jern. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jern, det har jeg ikke nok til. Jeg kunne nok til at lave en jern til mig selv. Men du kan få en sten her. Ja, stik mig noget sten. Ja, du får den der. Tak. Du må også få den der. Så vil have en af 3. Tak. Så kan jeg lige bruge den her på 3. Det ligner så mere chokolade, men altså, ja. Chokoladepikaks. Brosten. Har du det på dansk? Hvad? Du har mange på dansk, hvorfor? Fordi jeg kan finde ud af engelsk. Så siger den sådan til mig, silver. Så tænker jeg, er det guld? Ej, okay. Jeg håber, det er en joke. Hvad er du i gang med at lave? En stenpikaks. Cheater du? Ja, det er nemlig det, jeg gør. Jeg er en fucking cheater, altså. Syg cheater, mand. Altså, hvis jeg også cheater, ikke op, Alex, så det sådan her ud. Prøv at kigge på mig. Kig på mig. Kig på mig. Jeg kigger. Stop lige med at cheat. Så giv mig dem lige tilbage igen. Hvad Jeg fanden har ikke sker der, taget mand? Den hacker jo mig selv. Prøv at se. Hvad skal jeg se? Giv mig dem nu tilbage igen, eller jeg dræber dig, mand. Jeg tror sgu da ikke nogen. Du har du alt der diamond der. Nej, nu. Du skal ikke ligge. Nej. Okay, jeg dræber dig nu. Nej, hvordan smider jeg dem? Smid for helvede. Ja. Hvorfor kan man ikke smide alle på én gang? Det kan du også godt. Hvordan? Ved at trykke E og så tage fat i den og kaste sådan. Nu har du lært noget. Jeg har brug for mere jern, så jeg kan få en jernøkse. Så vi kan få noget mere træ. Bygge en lejlighed. Skal vi bo i én lejlighed? Nej, vi kan enten bo sammen og bygge et hus hver for sig. Jeg synes, vi skal bo sammen. Okay. Så bare altid ved det der folk så ud af, at jeg er professionel til Minecraft, så han er bare sådan mega dårlig. Okay. Jeg er bare sådan... Jeg er sådan GXP Gaming, og så han spørger Kasper. Ja, det er nemlig lige sådan der, ikke? Like a me, because I'm happy, I don't know what it is you feel, I don't know what. Nej, okay. Hey, jeg har lige nakket et får. Hvor du gangster var. Det er det GTA-style. Jeg flækker dem. Jeg er vant til at flække. Hvor meget uld er det, man skal bruge for at lave en seng? 3. Hvad? Nej. Det var Gud, der skrev det. Var det Gud? Sig Mohammed. Hallo, snakker du egentlig meget med Av? Ja. Han er fucking grineren, ikke? Min stedfar, det er GXP Gaming. Hvad? Minus Gex og minus Gaming. Hvad fanden var det, der ringede til mig? Hvad lavede mig, min veninde? Da. Vi hører hele min sms-samtale her. Jeg lider lige også mig. Skal vi lige lave pandekager? Det kan vi da godt. Overvejet at gå efter dig. Stalker. Ej, jeg lavede faktisk op pandekager. Ej, gjorde du? Hvordan? Proppede dig på en pande, og så pandede jeg den ind. Fedt, tror jeg. Gik ind på McDonald's. Patrick, prøv lige at komme herind. Hvor skal jeg komme hen? Prøv lige at se, hvad jeg fandt. Prøv lige at træde på den. Helt seriøst. Nej, jeg dør. Nej, jeg lover, du dør ikke. Jeg dør egentlig lige fandt. Den virker den ikke. Prøv du træde på den. Jeg ved ikke, hvad det er. Så ødelæg den. Nej, du må ikke ødelægge den, Patrick. Giv læk. Nå, okay, det var bare det. Nederen. Hvad? Skal vi ikke bygge en lejlighed med en flot vindueskarm? Bare gå videre, så kommer jeg. Jeg hugger den træ.
Nej, jeg skal lige bruge noget jern, eller hvad det hedder. Det har Vi jeg går ikke. derover, vi går derover. Kig. Kom. Du tager mig bagfra, eller sådan noget. Kom Nej, nu. jeg lover, jeg står der ikke. Jeg skal bare lige hente noget. Nej, hvad skal du hente? Nej, jeg teleporter til dig, når du er derhen. Jeg er der nu. Også dig. Hvad er det, du skal hente? Jeg kommer nu. Du cheater så meget hos dig. Nej. Jo, du gør. Hvad er det, du har taget? Folk kan se det, hvis jeg cheater sjovt nok, ikke? Du cheater også hele tiden hos dig. Også mig. Skal vi ikke bygge de der lejligheder? Jeg fik en besked. Hvad er det da? Jeg åd ingenting. Patrick, prøv at kigge bag dig. Jeg kan ikke se noget. Slender. Det er helt min joke. Jeg sad og skrev på... Jeg sad og skulle til at lave en joke med dig. Jeg skrev også... Ordineret. Nej, jeg skrev sådan, så folk kunne se, hvad jeg... Så du ikke kunne se, hvad jeg skrev, men så folk, der så ikke kunne se. Jeg lavede en joke med dig, men det virkede ikke. Så. Alexander Belike. Jeg er dum. Hey, gå nu væk, der er kul. Pickaxe. Jeg skal have noget kul, helt seriøst. Jeg har ikke noget kul. Vi deler tingene for fanden, knægt. Nej, jeg er ikke en knægt. Skal du have en pickaxe i hovedet, eller hvad? I røven? Okay, stik mig lige noget kul. Hvor lang tid har vi egentlig filmet? Når vi har lavet en lejlighed, så stik mig noget kul. Vi har filmet snart 20 minutter, vi skal til at sige farvel. Okay, farvel. Så men vi skal også lave en episode 2, men det gør vi senere. Så vil jeg bare sige tak fordi I så med. Eller det siger vi måske mere på YouTube. Tak fordi at Det er blevet lagt ind på Facebook, men fair nok. det er også det jeg siger det, som jeg siger mere på YouTube. Men jeg tror mig, Patrick, vi laver lidt off-cam, så vi bygger lidt på huset, imens vi ikke filmer. Jo. Fordi det er lidt kedeligt at se os grave ud og sådan noget. Ja. Så vi ses bare, og tak fordi I gad at så med, og jeg håber, at I kan lide det. I må gerne give videoen en like, hvis I synes noget, I skal begynde at lave. Sådan mere af. Så. Vil du sige farvel, Patrick? Jeg har vist en aftale om, at jeg skal komme herovre ned. Nu skal du komme og sige, nu skal du kigge på mig og sige farvel. Jeg komme. Nej. Kig på mig. Farvel. Nej, prøv at vente. Vandflasker. Nej, prøv at vente. Jeg skal lige finde noget. Du skal lige kigge på mig. Du skal gøre det sjovt. Hvor går det henne? Vores numre. En af dem var fucking tæt på at kysse mig. Flere gange. Ad. Bare ad. Og så slugte jeg hans store fede sugerør. Var det kun henne ved McDonald's i så? Jeg åd ingenting. Patrick, er du klar? Ja. Jeg føler mig så... Vent lige. Nu fik jeg... Nej! Det skal bare lige sådan væk, fordi det er mega sjældent at få, så det er totalt helt. Hallo, nu skal vi. Og det ned. Tak fordi I så med, og ses bare i episode 2. Nej, inden Patrick. Hvad? Sig til Gud, det skal dag. Gud, lad det blive dag. Fedt. Hej folke. Desværre ham der Gud, han er vild. Jeg blev lige afbrudt der. Det var ikke vidt, det var faktisk mig. Ej, det var faktisk fordi, at Alexander han er sådan en lille barn, der skal i seng klokken 7. Klokken 7, what? Eller klokken 12. Jamen det er fordi, at jeg skal til opklokken. Ja. Det er fordi, Det jeg har var... jeg fandme også sagt. Jeg har vist en aftale om, at jeg skal komme her og... Og den her. Den her fakkel, den er bare fucked up. Hvad? Ikke noget. Hvad har du gjort? Ej, fuck mit grin. Du har stoppet videoen, ikke? Nej. Fuck dig. Patrick, pas på bag dig, Patrick. Hvad? Patrick, bag dig. Fuck dig. Hallo, kom væk. Det er dig. Jeg er et hoved. Ej, du dræber mig. Jeg skal du dræber mig. Det er ikke sjovt.
Også mig. Det er ikke mig. Jo, det er. Ej, den har monobryn. Hey, jeg fik noget kød. Jeg tror, det er noget rådent kød. Kan jeg spise det? Jeg prøver. Det kan du godt. Nej, fuck dig. Ew. Hey, der er sådan ting, der ikke har monobryn. Hvorfor er det nogen af dem har monobryn? Det ved jeg ikke. Ej, hallo, der er zombie overalt i vores hus. Hvad har du gjort, Patrick? Hjælp! Hallo, hjælp! Nej, hallo, du sætter jo zombier efter mig. Fuck os dig. Jeg er ude at hente træ, Patrick. Hallo, slå det fra, jeg dør lige om lidt. Hallo, jeg har 3 økser Nej, på han mig. er død. Hallo, jeg har 3 økser på mig. Gå nu væk. Jeg har sådan 32 stykker kul på mig. Fuck, der er mange zombier, Patrick. Hvad er der gjort? Hvad jeg har gjort, det er dig, der er nørden her. Hallo, slå det fra. Farvel, folk. Tak fordi I så med. Hej hej.